Her skal vi bevise en meget nyttig sætning, som udgør en lille del af grundlaget for, at man overhovedet kan beregne arealer med en skala. Og det er nemlig det her med, at man har flere stamfunktioner til en funktion, men de vil kun adskille sig ved en konstant. Vi deler den op i to tilfælde. Et, hvis vi har to stamfunktioner, som vi påstår begge er stamfunktioner til den samme funktion, så findes der en konstant k, sådan så den ene er lige med konstanten plusset på den anden. Og også omvendt, hvis man har en stamfunktion til en funktion, så alle andre funktioner, som man kan lave ved at lægge konstanter til den funktion, man havde, de er også stamfunktioner. I beviset, der indfører vi lige en ny funktion h. Store h. Den definerer jeg bare som differencen mellem de to stamfunktioner, vi har i spil. f2 af x minus f1 af x. Og så finder jeg h mærke h er jo en differens af to funktioner, men det kender vi jo godt fra differentialregningen, altså x i anden minus 3x. Hvis det skal differentiere, så tager man jo bare en af gangen. Så det gør vi selvfølgelig bare her også. Det bliver altså f2 mærke x minus f1 store f1 mærke x. De her f2 og f1, det var jo stamfunktioner til den samme funktion f. Og en stamfunktion til f er jo en funktion, man kan differentiere og få f. Så hvis jeg differentierer dem her, får jeg bare f. Så de er begge to lige med f af x. Så f af x minus f af x. Og det er jo lige med 0. Nå, så h er lige med 0 hvis jeg definerer h som differencen mellem de to. En funktion, hvis afledet er lige med 0 hele tiden. Den har vandret tangent overalt. Og derfor kan vi konkludere, at selve funktionen h, som har vandret tangent overalt, det må jo bare være en ret linje. En vandret linje. Her har vi den er vandret tangent Med andre ord, h af x er en konstant funktion. Er en konstant. Og det vil jo sige, at h af x er en konstant, så f2 af x minus f1 af x er en konstant. Jeg lige her. f2 af x minus f1 af x er en konstant. Og hvis jeg nu lægger f1 af x til på begge sider af lighedstegnet, så kommer jeg frem til, at f2 af x kan altså beskrives som k plus f1 af x, eller f1 af x plus k. Og det var første del af den sætning, jeg gerne vil bevise. Så kan vi tage beviset for udgave 2. Og påstanden var jo, at hvis man havde fat i en stamfunktion, så ville alle andre funktioner, man kunne lave, ved at lægge en konstant til den, så fik man for eksempel funktionen f2 her, ved at lægge en konstant til den, man havde påstået var en stamfunktion, så ville det også være stamfunktioner. Og i beviset skal vi bare huske, at hvis noget er en stamfunktion til lille f, så kan man differentiere det og få lille f. Så vi differentierer egentlig bare store f 2 af x som jo altså er det samme som at differentiere vores f1 af x plus k og når jeg differentierer en funktion plus en konstant når konstanten er en additiv konstant, det er bare lagt til så går den ud, så det her er bare lige med store f1 mærke x og Stor f1 er jo en stamfunktion til lille f. Så når vi differentierer den, så får vi lille f. Så når vi differentierer den, så får vi lille f. Okay, så kan vi jo se, at den anden funktion, jeg skaffede mig, ved at tage den påståede stamfunktion, altså bare lægge en tilfældig konstant til, altså den der hedder f2 x. Når jeg differentierer den, så får jeg også. Fx. Så uanset hvad den her konstant har af værdi, så er den nye stamfunktion, jeg kan lave en hver anden stamfunktion, jeg kan lave ud fra f1, det er også en stamfunktion. Og det var det, jeg skulle vise. Og dermed har vi også bevist nummer to.